kan du mærke det, Søren? Vi er klar på en helt ny dag. Det kører. Hvis du ligger derhjemme og spekulerer på, om du skal stå ud af sengen, eller om du skal blive i sengen, så kom ud. Vejret er fabelagtigt. Op med fjerne. Tag en kop kaffe. Og tag en cocktail, ligesom vi gjorde i går. Tid til en musefældequiz, og vi har en lytter med på telefonen. Hvem er det? Det er Signe. Hej Signe, godmorgen. Der er 4 huller. Du skal nævne et tal fra 1 til 4, så stikker vi vores fingre ind til det hul, der passer. Hvad nummer vælger du? Jeg vil godt have nummer 2. Det er mig, Signe, så gør vi det. Spørgsmålet var, om man skal komme vand i og koge det op, og så komme æggen i, eller om man skal komme det hele i gryden på en gang, og så koge det op. Og det er det sidste, som du siger, der er for mig at se, det rigtige. Og hvad er resultatet af mandagslarm? Lytterne giver dig desværre ret, så... Og så skal der simpelthen markeres, det er mandagslarm, når de kører. Sådan der. Nyde Søren, kom op derfra. Kom op og mand. Hvad Sørensen, det er jo Odilskaj. Godmorgen. Hvad skete der for 8 år siden? Ja, godmorgen. Foreningen af togvej mod motorveje har nedlagt våbnene i kampen mod Silkeborg Motorvejen. Togerne synes dog stadig, at vi ikke skal have motorveje til de bilene i den danske natur. Men vores motorvej skal jo gå lige igennem vores smukke by. Og det er helt i orden, siger togerne. Ja, det er det jo. Alligevel. Jeg skal sidde ned, så er det. Godt. Tak for undersøgelsen. Skal vi prøve at se, hvad avisen skriver med det?